Skal du ikke op på havfruen? Nej, jeg skal ikke op på havfruen. Hvorfor skal du ikke op på havfruen, Samuel? Jeg ikke, hvis du smider mig i vandet, når jeg tager det første skridt, så skubber du til mig eller sådan noget. Okay. Samuel vil gerne op på havfruen, men han tør ikke rigtigt. Hvorfor kan man ikke zoome, når man optager, Samuel? Hvad? Hvorfor kan man ikke zoome, når man optager? Det ved jeg ikke. Så må du stoppe, når zoomen også. Nej, det er håbløst, det her. Og det er så en af de både, vi kører med. Meget smukt. Næsten fyldt helt op. Hvis jeg taber kameraet, så slår Samuel mig ihjel. Ja, det gør jeg det. I bogstaveligste talt. Letteste vej til selvmord. Det går hurtigere end at drukne, faktisk. Hvordan skal man komme op på det så herfra? Prøv at se. Er hun ikke smuk, Samuel? Nej, det er hun. Jo, hun er helt hvid til dårligt. Skal vi ikke tage med til Israel, Samuel? Jo, vi bortfører hende. Ja. Nej, vi tager bare hendes hoved med. Israelske terrorister. Hvis jeg havde barnetæer og ikke sandaler. Hvis jeg bare havde... Du tager bare sandaler. Og nu står filmen, fordi Samuel får en masse gode idéer.